give mig noget varm kakao. Der er godt nok koldt. Du burde få os deltage. Ja, men jeg gider ønske mig. Ja. Tak. Det går dejligt med et bål. Dejligt godt godt. Nå. Så er det vist ved at være skiftetid. Er der noget varmt kakao? Nej, det er ikke snart skiftetid. Jeg fryser. Nej, jeg gider ikke ud i regnen. Det regner, og det er koldt. Vi havde et halvtag. Nej, jeg kan ikke klare det her. Alt for godt. Giv os nu det halvtag!